så viser han altså prøver på, hvad han kan. Markusson, som hvis han først kommer i gang, er rigtig, rigtig farlig, har vi set. Selvom han blot er 19 år, så kan han altså nogle ting. Hvis der sad ved hans side, kigger vi også langt efter. Ville er pyntet gevaldigt. Ja, får den altså lidt heldigt samlet op der, Magnusson. Og det, altså, det er jo også det, de skal have i dag. Det er det der held med at lige se de bolde der. Super spil her. Dejligt overblik. Magnusson lægger den ud til fløjen, og alle kan nå at komme hjem, og man kan nå at få skiftet målmanden ind. Ny islændinge prøver lykken for straffe. Og så er de foran med to. Hjemmeholdet Aarhus. Og jeg synes, når man tænker på det, så har det været et fornuftigt spillende Aarhus-hold, som Magnusson ansætter så godt, som den kan. Og hvad gør de så? Og